Hej alle sammen, og velkommen til den her meget, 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 meget specielle video. Øh, Jørgen, Jan eller Natalie kunne desværre ikke være her lige nu, fordi det her det er bare noget, vi skal have ud med det samme. Øh, og vi vil gerne være det første sådan, medie, der fortæller jer det her, fordi det handler om os. Øh, okay, og øh, øh, jeg ved ikke, hvor jeg skal hvor jeg starte med jer. Okay. Øh, nogle af jer har fået fornemmelsen, at vi lavede nogle udvidelser, og der kom nogle ændringer snart. Øh, vi har hintet lidt til det, og der var en bruger, der næsten gættede det, øh, var gamer.dk.dk, eller sådan et sådan, sådan navn, øh, som var meget, meget tæt på at gætte det. Men kort og langt er, øh, vi har endelig fået godkendt, at vi faktisk bliver, øh, hold fast, en del af regeringen. Vi bliver en del af den danske regering. Det lyder måske totalt underligt, øh, men som mange af jer ved, så er det noget, vi sådan har arbejdet på. Øhm, vi vil meget gerne arbejde for, at spil bliver accepteret på en anden måde og interaktive medier generelt. Og det sker nu. Det, øhm, <laughs> jeg vil ønske, at den her video var højere i kvalitet og øh, at, at vi kunne lave en stor ting. Men det er fordi, jeg har lige lavet et telefoninterview, og det skal før det. Sådan set, kort og godt. Øh, jeg kan ikke takke jer nok, eller vi, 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 vi alle sammen kan slet slet ikke takke jer nok for alt den støtte, I har givet os. Uh, det er helt vildt uh, Altså, vi er så glade, at vi har rundet de 24.000 abonnenter her for nyligt Og så det her Vi har arbejdet på det her i omkring et halvt år At få det her igennem Fordi, som I nok kan gætte, så er det et større proces Og jeg vil ikke uddybe alt for meget, hvad det indebærer for kanalen i fremtiden Men hold øje, der kommer en hel masse ændringer Jeg ved ikke rigtigt, hvor... Altså, det er ikke sikkert, at vi kan lave de samme ting mere Det kan også være, at det bliver noget med nogle gratis spil og sådan noget Altså, grund af, øh, rettigheder og sådan noget Men... Ikke bare hold øje med kanalen. Der kommer en hel masse ting her snart. Øh, om noget, så i hvert fald i alle aviserne og sådan noget. Øh, og jeg ved ikke, måske kommer der også noget i aften eller sådan noget i, i nogle af nyhederne og sådan noget. Det er i hvert fald virkelig, virkelig, virkelig vildt, det her. Så ja, kæmpe tak. Øh, jeg skulle hilse fra Jørgen og Jan og Natalie Siger kæmpe tak. Der skal, de, vi, skal, vi prøver at få lavet et eller andet, hvor vi forklare det hele bedre senere. Men i hvert fald kæmpe tak til alle sammen. Øhm, det, ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er sindssygt det her. Min hånd ryster. Sådan, altså, det er virkelig, virkelig fantastisk. Øh, jeg ved ikke engang, altså, vi, vi, kaldte os Spilministeriet. Det var ikke på grund af det her. Altså, det, men... Det må være skæbne, skal vi sige på den måde. I hvert fald kæmpe tak til alle sammen. Hold øje med kanalen, der skal nok komme mere om det her. Kæmpe, kæmpe, kæmpe tak. Vi ses. Ej ej. Abonner på vores kanal og hjælp os meget gerne ved at dele vores videoer med dine venner.